Ja, det er så Charlottehaven. Det er her, vi skal have vores tryllekongres 14. og 15. april 2012. Lad os prøve at gå ind og kigge. Men inden vi lige kigger på lokalerne, så vil jeg faktisk forsøge at lave en illusion. Jeg vil vise en ny version af den oversavede dame. Hej. Hej. Vil du gerne saves over? Nej. Nej? Nej. Vi prøver herovre. Ja. Vil du gerne saves over? Nej, tak. Nå. Er der nogen herinde, der vil saves over? Nej. Nå. Det er Charlottehaven, og der er fitness. Prøv at komme her. Der er fitness hernede, kan I se? Fitness. Så kom herover. Hvis man har fødselsdag, så er der et flag. Der er et swimmingpool. Kom med herover. Det er så barn. Det er her, man kan få stille tørsten. Ja. Det er så herinde, vi skal have konferencen. Der bliver dealerrum, der bliver galashow, der bliver lectures. Det kommer til at foregå her alle sammen. Prøv at komme ind. Tada! Det store lokale, det er faktisk herinde, vi skal have galashow. Sorry. Det er faktisk herinde, vi skal have galashow. Og der får vi det her lokale, og så får vi det lokale ved siden af, som er herinde. Vi kan lige se, om der er nogen, der holder med. Det tror jeg ikke. Og det er her planlægningsgruppen fra vores kongres har siddet hele formiddagen op. Ja. Det er så her, vi... Men det her galashowet skal være det her, man kan spise. Det bliver en stor sal faktisk med runde borde, og så kommer der et lille podie herover. I midten, der hvor væggen er, der skal vi have scenen. Det her showet kommer til at foregå. Ja. Der er selvfølgelig garderobe og toiletter, det kan I se herude. Skal vi cutte, er du okay? Ja, Der er jo faktisk gratis parkering herude. Det er der nogen, der har benyttet sig af. Der er flere pladser udenfor, det er måske bedre. Så. Gratis parkering. Meget vigtigt, meget vigtigt. Prøv lige at se her. Prøv at se her. En glad smiley. Det er her, vi skal spise lørdag aften. 3 retter gourmetmad. Glad smiley. Men vil du saves over? Vi skal lave den oversavede dame. Nej? Nej? Okay. Hun vil ikke saves over. Du er ikke en dame, vel? Nej. Okay. Så må jeg improvisere lidt. Den oversavede dame, som I aldrig har set den før. Prøv at se her. Kom herover. Skal vi åbne her. Jeg har lovet jer en ny version af den oversavede dame, ikke? Vi tager en dame.
Og nu, se godt efter den oversavede dame.